Vi befinder os stadig i Australien og kører nu op langs østkysten mod Brisbane, hvor vi skal aflevere vores campervan. Vil du se, hvordan det har været at bo i den indtil nu, så tjek vores kanal ud, der kan du finde alle de tidligere videoer. Tilbage til videoen. Vi starter således rejsen, hvor vi slap, og dagen med en tur ved kysten, hvor vi besøgte et flot lille fyrtårn med en utrolig flot udsigt. Godmorgen. Nu er vi kørt videre, og vi skal se noget lidt specielt. Vi skal se et koala hospital, simpelthen. Så det er sådan et wildlife reservoir, hvor de har samlet en masse koalaer, og det skulle være gratis faktisk at komme ind. Så vi går ind og ser, hvordan den ser ud, og så bliver det bare pissegodt. Kan vide, om koalerne kan spises? De kan tisse på dig i hvert fald. De er klamydia. Men det har du i forvejen. Ja, det er det. Enten er den bare tager. Nej, sådan. Nej, her så. Nu skal vi en gang for alle finde ud af, hvad det er. Det er et punktdyr, faktisk. Ja. Hvis Peter var et punktdyr, så ville han have sådan noget. Han er et punktdyr. Koalas get drunk on eucalypt leaves and sleep all the time. True or false? True. False. Jo. They aren't drunk. Der var den. The bacteria but do not show signs of the disease. Ej, jeg var i øjet der jo. Hvad er det? Skrevet eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke bollet en koala før, så jeg ved ikke helt, hvordan de ser ud dernede. Jeg har lige siddet og sagt, at koalaen ikke var dovne. Så sidder han bare og sover. Det er bare sådan en hård klump. Den sniver bare jo. Hvorfor har jeg bare ikke foldet sådan sammen? Det er fordi, at den er irriteret over, at der er så meget lys jo. Den er klamydia. Ligger den bare der. Det er jo faktisk derfor, de er dovne. Det er jo ikke fordi, at de spiser bark og sådan noget. Det er fordi, de har klamydia. Man bliver jo træt af klamydia jo. Efter en virkelig lærerig tur på Koala Hospital fortsatte vi vores tur. Vi havde fundet et lille hyggeligt spot, hvor man kunne nyde en fantastisk udsigt, så vi bare måtte tjekke ud. Og det var virkelig noget for sig selv. Her viser Frederik, at han har lært et specielt kald, som tiltrækker nogle meget mærkelige væsener. Og han viser også en måske lidt alternativ jagtteknik. På vej til at finde nattens spot støder vi på noget af en kænguru. Over 2 meter høj. Dog har det altid været Benjamins drøm at bokse med en kænguru, så han prøver her at få en kamp i gang, dog uden held. Og vi må gå i seng uden at vide, hvem der vil have vundet. Efter en dejlig nats søvn kørte vi atter videre. I dag har vi fundet noget meget specielt, nemlig verdens nok længste badebro. Ja, meget spændende, og det måtte vi bare se. Efter at have set den meget spændende badebro, kørte vi mod et udkigstårn, som skulle være ret så flot. Og vi håbede bestemt, at det var køreturen værd. Helvede, mand. Står man lige og nyder sådan en udsigt der. Hvad siger du til det, Frederik? Meget flot. Meget flot. Hvor er bjergene i baggrunden og sådan noget. Og der var sådan en lille sådan fladt område, hvor man har en by, og så resten det er bare skov og bjerg, så langt øjet rækker. Turen står sgu på Byron's Bay nu her. Vi så ved sådan en truckerplads, hvor der er en McDonald's og en tankstation og alt muligt andet lort. Så vi stod så bare sovet på en parkeringsplads midt ude i det hele. Så skulle der mange damer alligevel. Frederik mødte så nogle brasilianere det var i Newcastle. Han snakkede lige med dem, og de anbefalede sådan en strand her. Det hedder sådan noget White Beach. De sagde, det er sådan en lidt ukendt strand, som skulle være meget fed. Så vi tager på stranden nu her, og så hygger vi lidt, og så skal vi have noget frokost bagefter. Rigtig rart. Det er sådan en rigtig stranddag. Det tror jeg, vi har behov for. Så fandt vi os lige til rette her. Jeg tror bare, det er de næste 2 timers tid, går på det her. Sidder nede i solen, der er fucking varmt. Nej. Ja. Så jeg skal lige have lidt solcreme på den blege krop, og så
chillet. Så er vi sgu på krabbejagt. Der var en krabbe i lige før. Der, satan. De sagde ikke til at fange de der sataner, man. Den var hurtig. Det er godt, der sidder 2 landkrabber herovre, man kan fange i stedet for. Frokost. Jeg havde 3 søstre. Hvad har man godt at hjælpe, hvis man ikke? Name is Bond. Clinton Bond. Skal du også lige huske at give lidt cadeau til hende, der står og bræger op på scenen, jo. Så vi skulle på vej på stranden. Vi står lige i supermarkedet. Vores stol og oppakning. Så tænkte vi, at vi blev lige en nat, og så tager vi lige en formiddag og en eftermiddag her mere, inden vi kører videre. Men vi skulle lige have noget solcreme, så vi stoppede lige i supermarkedet. Så var der lige en hej forbi. Kig. Nå, turen er gået videre. Og vi er kommet til en ny stat. Queensland. Hvor at turen også ender en gang, når vi er færdige. Vi skal faktisk aflevere bilen på tirsdag. Allerede. Har fundet en lille park omkring noget, der hedder Gold Coast. Hvor vi skal til at lave noget kartoffelmos. Her om ikke så længe. Der så jeg faktisk lige en hund, der var klippet som en løve. Kan du se den, der løber dernede? Længst væk? Jo. Den har klippet sådan en løvemanke. Og der er jeg kraftedeme over, mand. Det var utroligt. Jeg tror, vi har fundet Drejes nye livret. Det er kartoffelmos med kikærter, som er ristet og shurbet rundt i lidt vand og krydderi, og så bløde løg og... Hvad fanden hedder det der? Gulerødder, skulle jeg til at sige. Red bits. Det ligner ikke noget, man har lyst til sådan at spise så meget af, måske. Men det smager sgu godt. Så der er ikke noget kød i, så kan vi redde Greta Thunbergs verden, ikke? Og pingpong. Og pingpong, ja. Det er rigtigt.